Når man leger cykler hos os, der har jeg alverdens grej, man kan enten lege ekstra med, eller der er med i prisen. Prøv lige at følge med her. Man kan tilkøbe sådan en barnesæde her til vores citybikes, til sit barn. Man kan også add-on sådan en sidetaske, vandtæt sidetaske til et grej. Man får altid en drikkedunk med, så man kan bruge til noget dejligt vand på turen. Hjelme i alle størrelser, fra små børn til kæmpe store hoveder, ligesom mit, er også inkluderet. Sådan en lækker bike-taxi her, den bruger man primært til mountainbike. Den sidder op under sadlen på voksencyklen, og det her det er til frempinden. Og så kan man bruge den her til opkørslerne, for at nemmere få sit barn op på bakkerne, så det ikke koster så mange kræfter. Det er genialt. For at navigere, der er kort, det var sidste år, og bruger man sin smartphone. Komoot-appen, den er genial. Så ind på Komoot, hent den, og så kan man bruge den her til sin telefon. Den sidder bare her på pladen, sidder op på styret, og så har du en fed mulighed for at navigere rundt i skovene. Survival kit, punkterer du et værktøj, dækjern, en pumpe og en slange. Er fingrene lidt kolde, så er der mulighed for at låne både sommerhandsker og vinterhandsker, ganske gratis. Man kan altid få sådan et halsrør ude, halsedisse. Charmeklud kalder jeg dem. Det er også gratis. Du skal komme med noget tøj, der er beregnet til cykel i. Jeg har rigtig meget andet grej, du kan låne gratis. Det var det. Vi ses herude i Silkeborg.